Jeg har i høj grad følt, at jeg har fået mere selvtillid af at få en behandling hos en Viewcare. Mit navn er Julie. Jeg arbejder som content manager på Jyllandsposten, og jeg er 29 år gammel. Jeg har fået lavet en række forskellige behandlinger hos en Viewcare. Det er et enormt rart sted at være. Dejligt personale, søde mennesker. Jeg føler i hvert fald, at de tager stilling til mig og mine behov, og at de spørger ind til, hvad min årsag til at være her er. Og hvis jeg svarer noget, som de synes er for meget, eller ikke passer til mit ansigt ganske enkelt, så siger de det til mig. Og det synes jeg siger enormt meget, at de bruger deres professionelle viden og deres uddannelse til at guide en, så man ikke får taget en beslutning, man bliver rigtig ked af på sigt. Og det, der adskiller det her sted fra de andre steder, hvor jeg har fået lavet indgreb, er allervigtigst, at jeg føler, at når vi har en dialog, så har vi en dialog i øjenhøjde. Vi taler faktisk med hinanden. Jeg har også fået en Viewcare anbefalet i min inderkreds, som er den primære årsag til, at jeg sidder her. Mine bekendte har oplevet behandlingen på fuldstændig samme måde, som jeg har. Enormt professionel, enormt luksuriøs. Jeg var ikke ked af mit udseende før, men jeg havde nogle ting, som jeg gerne ville have rettet op på. Og det var noget, de har hjulpet mig med, og noget, de stadigvæk hjælper mig med løbende. Før var det ikke nødvendigvis noget, jeg var ked af, men det var noget, jeg tænkte over dagligt. Og hvis man tænker over tingene dagligt, så er det måske værd og få løst problemet. Så man kan bruge sin tid aktivt på nogle andre ting, man synes, der er spændende, og som giver værdi til en. Så jeg har klart fået mere selvtillid, og jeg er blevet gladere. Jeg har anbefalet en Viewcare til min kæreste flere gange, som faktisk var heroppe i mandags. Så jeg vil altid anbefale en Viewcare.